Plejer de to damer ikke at slendre et helt andet sted? Jo, det gør de, men P.S. Krøyers ikoniske sommeraften på Skagen Sønderstrand er bare et af de mange værker, vi har hængt nogle helt andre steder. Vi er nemlig i gang med at lave en kæmpe stor ny samlingsophængning, og vi flytter rundt på alting. I nogle rum kan du være i ene rum med et værk, i andre rum kan du se skitser og forstudier, i andre rum igen har vi lavet kæmpe store bevægende samlingsophængninger. Kom ind og se, om du kan finde dine favoritter og alle de værker, du måske slet ikke kender. Og når du besøger os, så ville det jo være en god idé at melde dig ind i Skagens Museums Klubben. Det er vores medlemsklub, og den er fyldt med en hel masse fede, særlige, eksklusive tilbud. Og så er der det, at med sådan et kort her, i forskellige versioner, så kan du komme gratis ind på museet, lige når du har lyst. Og hvem har ikke lyst til at komme herind efter en lang arbejdsdag eller en lang køretur til Skagen og være lidt i rum med nogle kæmpe store kunstværker?